Eller skal vende den om? Jeg skal ikke skrive det, du har. Henrik, hvornår opstår en induceret dipol? Hvornår opstår en induceret dipol? Der er et eller andet ved siden af den, som har enten en dipol eller ionisk. Okay, så den kan Der skal være et eller andet negativt eller positivt, som enten tiltrækker atomer. Kan salt også gøre det så? Nej, så er det spontant. Så du kan ikke gøre det med salte? Jo, der kommer jo netop en for eksempel negativ ion. Jamen, så skal den være opløst i noget andet, skal den ikke? Jo, typisk jo. Hvis det nu er for eksempel natrium. Men det er både spontane og permanente dipoler, der kan lave en induceret dipol? Ja. Okay. Der er ioner, permanente dipoler og spontane dipoler. Alle tre kan lave det. Ja.